Jeg vil lave beviset for løsningerne til andengradsligning, og jeg vil starte med at skrive sætning på. Den hedder sætning 2.1, og den lyder således. f af x er lige med ax i anden plus bx plus c, som er vores funktionsforskrift for en andengradsligning. Andengradsfunktion. Og der kommer så de tre tilfælde af d, vores diskrimitant, som er enten det er negativt, det er 0, eller det er positivt. Og til det er negativt har vi ingen løsninger. Til det er 0 har vi x er lige med minus b, altså en løsning. Minus b divideret med 2a. Og til det er positivt har vi, at x er lige med minus b plus minus kvadratbrød d divideret i 2. Og til sidst har vi selvfølgelig formen for diskrimitant, som er d er lige med b i anden minus 4ac. Jeg vil så starte med at tage udgangspunkt i andengradsligning, som jeg sætter lige med 0, for at være sikker på, at jeg får den til den korrekte c-værdi. Eller den tilsvarende c-værdi til 0. Jeg starter så med at gange med 4a på b, så står der 4a i anden, x i anden, plus 4a bx plus 4ac er lige med 0, fordi at når man ganger med 0 gennem 0, 4a gange 0, 0. Nu der lægger jeg så b i anden til bx. Så står der 4a i anden, x i anden, plus 4a bx plus 4ac plus b i anden. Og hvis man lægger b i anden til 0, så får man b i anden. Nu trækker jeg så 4ac fra bx. Der kan vi se, at de to har de ud med hinanden. Forsvinder. Og så kan jeg så se, at herovre står der b i anden minus 4ac, som jeg ved er det samme som d. Derfor må jeg omskrive højre side til d, da det jo er lige med hinanden. Så det gør jeg. Nu der vil jeg så omskrive første og andet led på venstre side. Der vil så stå 2ax i anden, sammenlagt med 2 gange 2ax gange b, og selvfølgelig sammenlagt med b i anden, ikke er igen, er lige med d. Og her der bruger jeg så første kvadrattal, hvis jeg lige sammenskriver det her, så er det bagefter. 2ax plus b anden er lige med d. Jeg har altså brugt første kvadratsætning, som hedder, at kvadratet på en toled størrelse er kvadratet på første led sammenlagt med kvadratet på anden led sammenlagt med det dobbelte produkt. Og der kan man se her, at jeg har de kvadratet på første led, hvilket må være 2ax i anden. Kvadratet på andet led, som er b, hvilket må være b i anden, som står her. Og til sidst det dobbelte produkt, altså 2 gange 2ax plus b, hvilket er stående. Derfor må det altså være. Og nu der skal vi så kigge på de tre tilfælde af de. Så vi skal lige ud, for at vi godt kan se. Så. Og det jeg nåede frem til, det var, at 2ax i anden plus b, og igen, husk 2ax plus b i anden er lige med d. Og så vil jeg starte med at kigge på det første tilfælde d, hvilket er d negativt. Og for at jeg skal få d, for at d skal blive negativ, så er altså højre siden, så er venstre siden også nødt til at blive negativ. Men der er ikke noget tal, som man opløfter i anden, som giver noget negativt. Et eksempel kunne være, hvis jeg nu opløftede minus 1 i anden, så vil jeg få minus 1 gange minus 1, hvilket giver 1. Og hvis jeg nu opløftede 1 i anden, så vil jeg få
1 og 1, så bliver 1. Altså, det kræver uens fortegn at få et negativt resultat. Hvilket ikke er tilfældet her, da man jo opløfter det samme. Så der er altså ingen løsninger til D negativt. Så tager vi D 0. For at D skal blive 0, det eneste der ganger med sig selv bliver 0, det er 0. Så derfor må 2ax plus b altså skulle være 0. Det sætter jeg så lige. 2ax plus b skal altså blive 0, for at det bliver 0. Og nu løser jeg det her som lige. Jeg starter med at trække b fra på begge sider. Så kommer det til at stå 2ax er lige med, hvis jeg trækker b fra herover, b trukket fra 0 bliver minus b. Så dividerer jeg med 2a for at få x isoleret på venstre side. Det gør jeg også på den anden side. Og så kommer det til at stå x er lige med minus b over 2a. Som jo også var det, vi havde stået herovre, så er der altså én løsning, altså på andengradsligningen, hvis det er med. Godt. Så vil jeg så kaste mig ud i sidste tilfælde D, hvilket er D positiv. Det vil sige, hvis D skal være positiv, så må jeg altså skulle indsætte to ax plus b må være det samme som kvadratroden af d. Ligesom at d er det samme som 2ax plus b igen. Og vi aner ikke, om den kan både være positiv og negativ, da et tal med samme fortegn, som er opløftet den anden, giver noget positivt. Så derfor kan den både være plus og minus. Og nu vil jeg så løse den som en linje. Og der trækker jeg igen b fra på begge sider, så jeg kommer til at stå 2ax er lige med plus minus kvadratet af d. Her der dividerer jeg med 2a, det vil jeg også gøre på den anden side. Og så får jeg, at x er plus minus kvadratet af d minus b divideret med 2a. Og der er altså de to tilfælde af d, man kan også skrive op til. For eksempel x1 er lige med plus kvadratet d minus b divideret 2a, og det andet tilfælde, som er bare med minus. Så her er altså beviset for, at det positive har to løsninger.